Ja, og goddag og velkommen til en video her fra JRWeb.dk. I dag skal vi tale lidt om at handle på nettet, omkring sikkerheden ved at handle på nettet, og jeg vil også fortælle om mine egne erfaringer med at købe ting og sager på nettet via privat salg. Og der er nogle ting, man skal passe på, fordi man kan nemt blive snydt. Nu starter vi med Facebook, fordi alle har Facebook på den ene eller på den anden måde. Og her har vi Facebook Marketplace. På Facebook Marketplace, der kan man få mange ting, alt fra elektronik til vaskemaskiner til tøj. Men her, der skal vi altså passe på, fordi Facebook er et vildt vesten. Facebook, det er sådan et sted, hvor du kan bare oprette en profil. Du behøver ikke opgive nogle sandfærdige oplysninger. Du kan oprette fake profiler i stor stil. Og du ved ikke, hvem der sidder bag de profiler. Der er mange profiler, der er ingen billede på. Der er ingenting, det er bare en tom profil, som man lige bliver brugt til at svindle med, og som man er med sine penge. Herinde man kan få iPhones, man kan få alt muligt. Og det, man skal passe på her, det er, man skal i hvert fald ikke få sendt noget herinde på Marketplace. Jeg har selv oplagt, at det er snydt. Det var dels fordi, jeg hoppede på en vare, der faktisk var for billig, for godt til at være sandt, som det hedder. Og det, jeg fik ud af, det var jeg mistede 1300 kroner, og så fik jeg en tom kasse tilsendt. Og svindleren, man anmelder det til politiet, de gør ikke noget, og du kan ikke få pengene tilbage, sådan er det. Og nu når vi taler om betaling. Betaler man med MobilePay eller bankoverførsel, så har man det problem, at bliver man svindlet derude, og har man først overført pengene til en eller anden fake profil, så er pengene væk. Banken kan ikke hjælpe dig med at få dem igen, og det kan MobilePay heller ikke. Du kan melde det til politiet, ja, men det henlægger bare sagen i sidste ende, og så står du med hårdt ned i postkassen. Hvis det er små beløb, så er det til at komme over, men er det større beløb, man overfører, så er det rigtig, rigtig skidt. Og som sagt, jeg var på det kraftigste advare om at købe ting på Facebook Marketplace, fordi Facebook har ikke nogen verificeringer af de kontorer, der bliver oprettet. Du kan oprette alle de fake profiler, du vil, og billeder, de er taknemmelige, de kan hentes fra nettet af, eller hugges fra andre salgsannoncer. Så man skal ikke tro på alt, hvad der er på den her marketplace, og er der noget, der lyder for godt til at være sandt, så lad være. Lad være med at få noget sendt herinde på marketplace. Hvis du vil, absolut vil handle på den her platform, så det bedste, du kan gøre, det er, du finder en sælger, der bor i nærheden af dig, eller i hvert fald et sted, hvor du kan køre hen, og så aftaler du med ham via Messenger, at du kan se varen, og så er det en god idé at tjekke varen rigtig godt og grundigt. Og herinde, der gælder det også, få en kvittering med, for Guds skyld, få en kvittering med, fordi du kan risikere lortet, det er sjovt, når du ender i fedtefadet, og du ender med en plet på din straffetest. Så Facebook Marketplace, det er ikke et sted, jeg vil anbefale, man handler. Der skal man holde nallerne langt væk, fordi du ved ikke, hvem der sidder bag de der profiler. Profilen kan være falsk, det kan være et identitetsjuri, og det her, det er simpelthen det vilde vesten, og Facebook, de er totalt ligeglade. Og bankerne her i Danmark, de er også ligeglade med dig som kunde, at du har mistet 5.000 kroner. Du kan melde det til politiet, ja, og de gør ingenting. Så her, Facebook Marketplace, den får en stjerne her for mig af, og det er et sted, man skal holde sig fra, fordi du kan ikke stole på, du får varen, hvis du skal have den sendt, så er det ikke sikkert, at du får den vare, du har bedt om. Du kan få en tom kasse, det kan være, at du ikke får noget. Og så kan det være, at profilen den er slet dagen efter, når de har fået pengene. Så den her skal man holde sig fra. Og som sagt, når man handler, så skal man være klar over bankoverførsel, mobile pay. Har du først overført pengene, så er de væk. Du får dem ikke igen. Banken kan ikke hjælpe dig, mobile pay kan ikke hjælpe dig. Hvis du derimod handler på sådan et sted som eBay, hvor du bruger PayPal, så har du 180 dage til at få pengene tilbage. Hvis du kan bevise, at du er blevet svindlet, så fører de pengene tilbage til dig. Men det er kun PayPal, der gør det der. Men det var så lige Facebook Marketplace. Den vil jeg ikke anbefale. Hvis man skal være lidt mere seriøs her i Danmark, så skal man gå ind og tage for eksempel Blå Avis.
Den blå avis, den er sådan lidt mere, den er mere seriøs. Og der er det vigtigt, at men der er der selvfølgelig også svindel på, og der skal man også passe på. Og når man handler på nettet, så er det vigtigt, når du laver privathandel, at det er bedst at mødes, at lave det personlige møde, at du tager op og henter ting ved den person, der har den til salg, eller hvis du har noget til salg, så kommer vedkommende og henter den ved dig, så kan I lige hilse pænt på hinanden, og han kan lige se, at tingene er i orden. Den ting, han skal købe, og så er alt i orden, og så kan han overføre med mobile pay til dig, så sker der sgu ikke noget ved det. Men derimod, hvis det er noget, der skal sendes, og du vælger en sælger, der bor i en anden af landet, og du ikke har mulighed for at hente varen, så er det noget med gensidig tillid. Og nu har jeg handlet i mange år på en blå avis, og 7-9-13, der er jeg ikke blevet snydt på nuværende tidspunkt, men der har jeg også lige nogle ting, jeg kigger efter. Og nu... sådan et emne, der man bliver snydt med, det er en iPhone, ikke? Og nu prøver jeg lige at tage en eller anden model her. Sådan en model, som jeg blev snydt med ind på Facebook Marketplace, det er jo sådan en XX Maxer med 256 GB hukommelse. Vi prøver lige at tage sådan en her. Der er 34 annoncer. Det man så skal kigge efter, ikke? Vi går lige ind under privat. Det man så skal kigge efter, det er det her tegn, at personen er NemID valideret. Det er en rigtig god idé. Og hvis man finder noget, der er alt for billigt, hvis sådan en telefon her for eksempel koster 1300 kroner, du får altså ikke en iPhone XS Max 256 GB til 1300 kroner, det gør du ikke, fordi du kan godt se, hvad prisen er her. Jo, 2200 kroner, ikke? Og det er så en, der er NemID valideret. Men sådan nogen, selvom manden er NemID valideret, bare det, at han ikke viser telefonnummer, og han ikke viser, viser sms, at man kan sende en sms til ham, at han er, at man skal skrive herinde. Det er fint nok, man skriver herinde, men det her kan man stadig blive snydt, fordi du ved ikke, hvem den her mand er. Det kan godt være, at han er nem i det valideret, men det er, at han ikke viser telefon. Det er også lidt mistænksomt. Men det er, at han er god nok. Og så vil jeg sige, når man kører ind her på DBA, så er det vigtigt, at man skriver med sælgerne hernede, spørgsmål og svar, holder hele, chatten herinde. Man går ikke over på sin sms eller messenger eller noget, fordi det er mistænksomt, hvis man gør det. Man skal holde alt skriveriet herinde. Og hvis man så endelig siger, at man vil have sådan en telefon tilsendt, nu finder vi lige en, der er lidt dyre her, vi tager den her til den der, den ser lidt mere seriøs ud. Prøv lige den der så. Der kan man nemlig vise nummeret, og det jeg normalt gør, hvis jeg skal have noget sendt herindefra, det er, at jeg tager lige og snakker lidt med sælgeren, og så håber jeg, at man er en god menneskekender, så kan man prøve at vurdere ud fra telefonen, også i den skrift der, om han er seriøs. Og så husk lige at få tilsendt et billede af en eventuel kvittering, hvis han har det på den, og stille en masse spørgsmål til telefonen, og sørg for at få nogle ekstra billeder af telefonen, sådan nogle billeder, man ikke lige kan finde fra en speciel vinkel eller andet. Det gør det også, og hvis sælgeren gerne vil sende de billeder der, og man får dem ret hurtigt, så ved man, at det kommer fra hans kamera. Men hvis det tager lidt tid, før det kommer, så kan det godt være noget, han henter ude på nettet. Man ringer til sælgeren, snak med sælgeren, men det bedste, det er faktisk en handel face to face. Det er det bedste, man kan gøre. Man kan godt få det sendt, men du skal sagonemme passe på, fordi du kan også blive snydt herinde. Man går altid efter folk, der er nem i ved det valideret. Og hvis der er et telefonnummer, for eksempel sådan et telefonnummer som det her, kopier det. Og så gå lige ind på for eksempel Krak eller 118, og så lige tjek nummeret, for at se, om der er en ved det navn, om det er det navn, der har det telefonnummer. Og står der en adresse, tjek adressen på Krak eller 118, eller en af de andre tjenester, hvor man kan tjekke adresser. Dobbelt tjek, tredobbelt tjek. Det skal man gøre, når man handler. Og jeg kan ikke sige tit nok. Og står man face to face, så kan man godt lave en mobile pay overførsel. Det kan man godt. Og man kan også, hvis man handler med sådan en NemID valideret person her, og man har snakket med ham i telefon, så skal man gå efter sin egen mavefølelse. Stoler jeg på den her fyr? Og hvis man har en mavefølelse, så siger jeg, at jeg kan stole på ham, så kan man godt lave en betaling til vedkommende. Og så i de fleste tilfælde, der får man sgu også den vare, man betaler for.
Men der er også snyd herinde. Men prøv at undgå alle dem, der ikke er valideret. Tag kun dem, der er valideret. Det er vigtigt. Og det gælder for vidt så også for gul og gratis, at her der skal man også gå ind og kun tage dem, der er valideret. Fordi gør man ikke det, så kan man risikere at blive godt og grundigt snydt. Jeg skal lige se her, om der er noget med telefoner. Vi tager lige her. Vi prøver lige med iPhone igen, fordi det er jo det, der er mest populære. Vi tager bare sådan en... Vi tager bare lige en 11'er her, bare. Så det er bare lige privat af jer. Der skal man også gå efter dem her, der er nem ID verificeret. Og så skal man lige kigge på prisen. Man skal holde øje med prisen. Er prisen for billig i forhold til de andre telefoner af samme størrelse, der er sat til salg? Fordi hvis prisen er for billig, så skal man lige passe på, fordi det kan godt være en snyder så, at man får en tom kasse tilsendt. Så det er delvist vigtigt, at man passer på. Her er en, for eksempel, heller ikke verificeret, så ham skal man holde nallerne fra. Den der skal man også holde nallerne fra. Den der skal man også holde nallerne fra. Men den her, og nu se, iPhone 11, 64 GB sort. Han vil have 1200 kroner for en iPhone 11 64 sort. Hvor er det en snyder, den her? Fordi 1200 kroner for en iPhone 11 og ja, 1500. Det passer ingen steder. I kan se, at de ligger i 2500 og i 1800. Så det her, det kan være en snyder. Lad os se her. Maria B. Det kan være hvem som helst. Og det her billede, det kan være hugget ud fra nettet af. Og det er en kvinde, det her. Så er det en mandehånd. Det er sgu fint, du. Det her, det ser ud, det kan godt være en snydeprofil. Fordi den er ikke verificeret. Så man skal sikkert nemt passe på, når man køber noget her. Så er der også den her. Okay, der er prisen. Okay. Men som sagt... Men man handler med sådan en profil her, der ikke er nem ID verificeret, så skal man i hvert fald ikke få det sendt. Så skal man tage op og besøge sige til manden, jeg kommer personligt forbi og lige hilser på dig, og så tjekker jeg lige telefonen igennem. Og så er det vigtigt, at du får vist en kvittering, eller får vist et bevis på, at den vare ikke er varm, eller sjolden, eller noget. Det skal jeg have et bevis på. Det er vigtigt. Fordi det er så nemt at snyde i dag. Fordi... Politiet hjælper dig sgu ikke, og din bank hjælper dig heller ikke. Du står alene. Hvis man skal have en platform, hvor det er nogenlunde sikkert at handle på, det er hvis man for eksempel bruger eBay. Når man handler på eBay, så bruger man PayPal. PayPal har den fordel, og det synes jeg, det er skide godt, at når du betaler med PayPal til en sælger, så går der 14 dage, før sælgerne får pengene ind på hans konto. Og du har 180 dage inde ved PayPal, hvor du så kan få dine penge igen. Så det vil sige, hvis du køber en iPhone et eller andet sted fra, det er synd, den ikke er her i Danmark, men hvis du køber en iPhone et eller andet sted fra herinde på eBay, og du får en tom kasse tilsendt, og der ikke er noget indhold i, så laver du bare en video, at du pakker kassen op, så eBay kan se, at PayPal kan se, at du ikke laver noget snyd. Pakker den op, laver en lille videobevis, at du pakker den her pakke op, og kassen den tom. Og så sender du hele chatforløbet, det sender du til PayPal, og det hele og siger, at jeg er sgu blevet snydt her. Og så går PayPal ind og vurderer sammen om du virkelig er blevet snydt, og vurderer det, du er blevet snydt, jamen så får du pengene tilbage, og det er hele beløbet, du får tilbage, porto og hele lortet. Og det har du 180 dage til at gøre. Det er næsten et halvt år. Ja, du har 5 måneder til at gøre det i. Så det er faktisk en rigtig god løsning. Og det er sådan, vi ikke har sådan noget herhjemme. Man kan selvfølgelig også betale med PayPal her i Danmark. Og det kan man også foreslå en sælger, at man vil betale med PayPal. Problemet er bare, sælgerne, de er dem, der sælger på nettet, de vil helst have, at pengene står på deres konto. Men ved PayPal der er det sådan, at der står de på kontoen. Fra du overfører den, de tager også et gebyr på 50 kroner, så skal vi købe noget til 1300, så skal du overføre 1350, sådan at sælgeren får de 1300 kroner, fordi
De tager 50 kroner i gebyr, når det er sådan en handel med køberbeskyttelse på. Men det er nok også værd at betale. Så foregår det på den måde. Køberen sætter pengene ind ved PayPal. Ved PayPal der står pengene cirka 14 dage, før det bliver overført til sælgers konto. Og der bliver nødt sælgeren, der siger sælgeren, jamen jeg skulle ikke sende varen til dig, fordi du kan jo fandme trække pengene tilbage. Men der skulle bare forklare sælgeren, du kan ikke trække pengene tilbage. Du har ikke en trykknap inde på din PayPal, hvor du kan trække pengene tilbage, fordi du skal bevise over for PayPal, at du er blevet svindlet, og så kan PayPal trække pengene tilbage til dig. Det er sådan, det foregår. Du kan ikke selv gøre det. Det er PayPal, der gør det. Og det skal køberen også være i sælgerne også være klar over, at det er sådan, det er. Men altså et eller andet sted, så synes jeg, at vi måske hellere skulle bruge PayPal her i Danmark, når vi laver betalinger, og vi skal have nogle varer sendt, så er det måske bedre at bruge PayPal, og så må sælgerne simpelthen gå ind og læse, at jamen, pengene står derinde, og det er simpelthen sikkerhed og for køberens sikkerhed, at de står inde ved PayPal i de der 14 dage, før de bliver overført. Og sådan er det bare. Og det er måske den vej, man skal gå, hvis man skal købe noget på nettet. At man lige offer de der 50 kroner i gebyr til PayPal og siger, okay, jeg betaler de 50 kroner, og så er jeg sikker på, at jeg kan få min jeg har 180 dage til at få mine penge tilbage. Så er det MobilePay og banken, de hjælper dig ikke, hvis dine penge de er væk. Så vi opsummerer lige. Facebook Marketplace 1 stjerne, fordi det er straffeland for svindler, og risikoen for at blive svindlet, den er ret stor. Fordi folk kan bare oprette alle de profiler, de vil. Der er ingen verificering af de profiler, der bliver oprettet. Og det er meget, meget, meget nemt at snyde. Så bruger man Facebook Marketplace, så anbefaler jeg, at man møder personligt op, laver et personligt møde med personen, og så handler man med nogen, hvor man kan køre ud og hente varen. Så kan man godt gøre det, men ikke noget med forsendelse, fordi chancen for at blive snydt, den er stor. Facebook, den blå avis, den blå avis, Skjul og Gratis, de er mere seriøse, men gå efter annoncer, der er nem ID verificeret. Prøv så vidt muligt at lave en face-to-face handel, en personlig handel, hvor man mødes med personen. Brug kun forsendelse i yderste nødstilfælde, og kun hvis du har en god mavefornemmelse med den person, du snakker med i telefonen. Og hold al kommunikation med sælger inde på den blå avis platform, også ved Gul og Gratis. Hold chatten derinde, så kan de platform også følge med i, hvad I snakker om. Det er vigtigt. eBay, ja, de to platforme der, dem giver jeg 4 stjerner, fordi de er lidt mere sikre. Så er en som eBay, den vil jeg give 5 stjerner, fordi den har noget køberbeskyttelse i og med, at den bruger PayPal. Og PayPal, den kan jeg godt lide, fordi der er det der sikkerhed, hvor du har 180 dage til at hive dine penge tilbage, hvis du kan bevise, at du er blevet svindlet. Så der har du et ekstra lag sikkerhed. Og det er måske også det system man skulle bruge på en blå avis og på Gul og Gratis og på Facebook, når man handler, at man bruger PayPal, fordi så er man mere sikker. Og så kan man i hvert fald få ens penge tilbage, hvis man får tilsendt en tom kasse uden indhold. Jeg håber, I har lært lidt af det her. Jeg har også en video liggende her på min kanal, der hedder Udpakningen iPhone XS Max. Svindel. Den ligger her på min YouTube-kanal. Og jeg synes, I skal gå ind og se den. Fordi, som sagt, jeg dummede mig gevaldigt. Jeg var egentlig taget godt klar over her bagefter. Jeg var godt klar over, at jeg var ved at gøre noget dumt. Men jeg gjorde det alligevel. Og okay, det mister man penge på. Men nu græder jeg ikke over spildt mælk. Jeg gør det bare ikke igen. Og nogle af jer derude, I er måske nok også blevet snydt på et eller andet tidspunkt. Af en eller anden smart fyr, som I alligevel ikke kan få fat i. Det er fint nok at anmelde det til politiet, men som sagt, det får I ikke pengene tilbage af. I kan henvende jer til banken, får I ikke pengene tilbage af. Og det er bare synd, hvis I står og mister
5, 10, 15, 20.000 kroner på en eller anden handel, I laver, og sætte en svindler, og så får I en pakke tilsendt med en dyr og bærbar Mac-computer, som måske har været lidt for billig, og så får I en pæn kasse, men inde i kassen, der er ingen computer i, der ligger en mursten, og også er der bare luft i den, ikke? Så derfor, pas på derude, vær sikker på nettet, og det bedste råd for mig af, handler I, lige meget hvilken platform I handler på, så med personlig app, afhent varen, få den tjekket, og vent med at betale den, til I er helt sikker på, at den virker, og at den ikke er varm, og se, og gå altid efter varer, der har kvittering på, også selvom det er et par år gammel. Fordi, så er I sikre på, at det er en ærlig sælger, I har fat i, som ikke er ude på at tage røven på jer. Kan I have en fortsat god dag derude, og pas på jer selv.